Go. Halløj derude, det er René, det er fra Gunnar Madsen Vinhandel, vinhandel.dk. Vi har jo bare lavet nogle kasser nu her, hvor man får lidt blandet hjem. Så kan man sidde og smage noget forskelligt sammen med nogle venner og familien og sådan noget. Det kan man sidde på terrassen eller altanen eller ja, i haven eller hvad man har lyst til. 6 flasker blandet hvidvin. Hver gang du bestiller hos os, så er der en beskrivelse med, hvor du kan lige læse lidt om vinene. Hvem har lavet dem? Hvem har gået og nusset med dem? Der er noget Sauvignon Blanc fra Frankrig. Der er noget Chardonnay fra Frankrig. Det kan de finde ud af. Så er der jo noget tysk. Riesling, det kan alle lide. Der er Weissburgunder, det kan vi også godt. Så er der jo den italienske hvide Amarone. Og her der har vi den nyzelandske Sauvignon Blanc. Det er verdensmester i at lave Sauvignon Blanc. Sådan 6 flasker. Normalt pris 713 kroner. Vi sælger dem i øjeblikket for 545. Skynd dig ind på vinhandel.dk og bestil, så får du dem sendt lige direkte ind ad døren. Og ellers så kan du også komme ned i butikken og lige hilse på os og hente dem hernede fra. God fornøjelse derude og god weekend.